Her er nogle facts. Bevægelse ses mange hundrede gange hurtigere end noget, der står stille, fordi det er vores øjne skabt til at gøre. Vores øjne og opmærksomhed er koncentreret mod bevægelser. Det her, det er en web. Næsten alle er visuelt orienteret. Der skal virkelig skabes opmærksomhed omkring budskabet, før nogen gider fordybe sig i det. Alle i dag forventer, at informationer skal være hurtige, interessante, før der kan blive tale om fordybelse. Det er, hvad jeg tænker på. Alle vil se levende billeder, ellers så vi jo kun tekst-tv. YouTube var ikke blevet en overvældende, verdensomspændende succes, hvis vi helst ville læse. Vel, det strider mod sund fornuft.